Han slår op på DR. Ingen bankpakke på vej. Midlertidig nationalisering, står der med gul breaking baggrund. Velkommen til endnu et pressemøde her i Statsministeriet. Det jeg vil sige i aften, det kommer til at have store konsekvenser for alle danskere og for vores nationaløkonomi. Penge er magt, så det bliver jo på en måde lidt en selvforstærkende proces. At hvis du har mange penge, så kan du også bruge de penge til at blive ved med at få mange penge. Dybest set er vores økonomiske system uholdbart, fordi man kan tjene penge på bekostning af natur og mennesker. Det kræver massive forandringer på tværs af, altså transformative forandringer på tværs af hele økonomien. Hverken politikere eller befolkning tager det her alvorligt. Altså der er vi ikke. Og det har vi ikke været på noget tidspunkt. Hvis først at det finansielle system krakker på den måde, så alle dem, som har bundet deres penge op, både på at de er forsikrede, og alle de aktiver, som er bundet op på det, så er det i princippet et korthus, der falder. I've been covering fires for about 20 years in Northern California, but I have never seen a fire with the intensity that this fire presented itself. It looks like a bomb hit the place. This simply happened in an area where nobody thought it could possibly happen. Mit navn er Daniel Assam. Og jeg hedder Divya Brink Petersen. Sammen hopper vi en tur i tidsmaskinen tilbage til fortiden for at finde ud af, hvordan vi reddede os selv fra os selv og endte med den verden, vi alle sammen kender i dag i 2075. Velkommen til Dominoeffekten.